drillesøn. Mange oplevelser venter. Vigtigt, fordi min ven Svalke fortalte mig hele historien. Tommelise rejste faktisk Svalke. Til gengæld tog han hende med til blomsterkongen, og de blev forelskede. Den lille havfrue forlod sit smukke, undersøiske hjem og se verden. Så blev hun forelsket i et menneske og lavede en rigtig skidt aftale. Forstår du? Hun var forelsket i en ung mand, hvis liv hun havde reddet. Og så bad hun heksen om at få ben, så hun kunne være sammen med ham. Men som det så ofte er, hun kunne ikke få alt, hvad hun ønskede sig. Nu kommer vi til historien om den standhaftige tinsoldat. Den smukke tinsoldat var forelsket i en danserinde. Når resten af legetøjet legede, kiggede han kun på hende. Soldaten var på eventyr, og det var noget med et papirskib, en rendesten, en stor rotte og en stor fisk. Og gennem det hele stod han ret og rank, som soldater skal. Nogen falder for smiger, nogen roser noget, de ikke kan se. Sådan var det med kejserens nye klæder. Det var kun et lille barn, der tog at sige, se, han har jo ikke noget på. Der var engang en ælling, som ikke var magen til nogen anden ælling. Ænderne og hønsene drillede ham og sagde, at han var grim, og så fløj han væk. Hele efteråret og vinteren var han alene og ked af det. Så mødte han nogle smukke svaner og opdagede, at også han var en svane. Naturen bringer altid ting i orden. Den lille pige med svovlstikkerne tænder en tændstik for at varme hænderne. Drømmer om et varmt hus med juletræ og stegt gås. Snart vil hun være landklæk. Et sted, hvor der kan en kunstig nattehæk synge lige så smukt som en engel. Kun den ægte fugl kunne få tårerne frem i kejserens øjne med sin sang. En gang var der en ondskabsfuld djævel, der opfandt et forvrængningsspejl, som faldt til jorden og gik i 1 million stykker. Stykkerne satte sig i folks øjne og i deres hjerter, så de blev til is. Det skete for en dreng, der hed Kaj, som blev forført af snedrongen. Modige lille Gerda, Kajs ven, tog ud for at finde ham. En venlig krage gav gode råd, og et hurtigt rensdyr hjalp hende nordpå på jagt efter snedronningens palads. Kaj og Gerda er kommet sikkert hjem, men pas på, de ondskabsfulde djævle laver stadig ulykker. Hyrdinden og skorstensfejeren ville stikke af fra hendes sure bedstefar. Men verden er så stor. Så eventyret ender i hvert fald godt. Det er sådan, det føles at flyve om natten i en magisk flyvende kuffert. Det er ligesom den rige købmands søn, da han fløj op til slottet og den smukke prinsesse. Jeg vil gerne fortælle det eventyr, han fortalte kongen og dronningen, men vi har ikke tid, for den næste historie venter. En prins kom til slottet med flotte gaver, men prinsessen føs af gaverne og ville ikke møde prinsen. Han forklædte sig og tog arbejde som kejserlig spildedreng. Her lavede han musikalske bryder og lignende, som besnærede prinsessen som en hus. Pludselig, kejseren opdagede det, blev de smidt ud. Heraus med jer! Prinsen sagde, svinedrengen kunne du kysse for et spilleværk, men du ville ikke have prinsen og hans gaver. Så forlod han prinsessen og rejste væk. Hvordan kan man vide, om en ung dame er en prinsesse? Jo, man lægger bare en ært under 20 madrasser og 20 æderdulstyrer. Hvis damen siger, at hun har ligget på noget hårdt, så er hun en ægte prinsesse. Det er ikke altid den, der kan citere fra leksikonet eller kan brodere, som får prinsessen. Nogle gange er det døde kraver og fjedebukke, der skal til. Bare spørg Klods.
mellem dine flyvende kuffert. Jeg er altid glad for at dele mine eventyr med nogen. Flyve er mit bedste eventyr.